Hej så folkens. Vi er tilbage med endnu en corona-opdatering. Butikken den har vi forsigtigt lukket op igen. Vi har åbent for ekspeditionen. Folk er velkommen til at komme her. Der kan i særdeleshed om eftermiddagen godt opstå travlhed. Også i weekenderne, der er det sådan lidt mere spredt over hele dagen. Så gør jeg selv den tjeneste, at inden I kommer herop, lav en afhandlingsbestilling inde på hjemmesiden. Jeg skal nok lige lave en hurtig forklaring af, hvordan, eller en visning af, hvordan man laver en afhandlingsbestilling på hjemmesiden. Når man kommer, så har vi fået sådan en nummerautomat. Og der hiver man lige et nummer, og så venter man bare på, at det bliver ens tur. Man kan jo lige bruge tiden i mellemtiden på at spritte hænderne af. Så er der i hvert fald styr på det. Rigtig mange har spurgt til vores rulledagsarrangement, som vi har jo stort har slået op, at vi skulle holde her i foråret. Lige nu der venter vi på, at myndighederne de kommer ud med nogle retningslinjer, der ligesom gør det muligt for os at afholde det her arrangement. Vi havde ligesom gjort os en masse forestillinger om, hvordan vi godt kunne tænke os at afvikle den dag. Og man kan sige, at med de retningslinjer, der er nu, jeg tror, den er på 50 mennesker. Vi bliver simpelthen nødt til at skulle op over 500 mennesker, for at vi føler, at vi på forsvarlig vis kan afvikle det, men også genskabe den succes, som vi mener sidste år det var. Så ja, indtil vi hører nyt der, så er den desværre lidt på standby stadigvæk. Så, men der er stadigvæk højt humør, der er varme på hylderne. Kundeservice er åben, I kan hjælpe hinanden ind på Scooterforum. Folk er mega gode derinde. Lige så snart vi kan afvikle arrangement, så kan I være helt sikre på, at vi nok skal gøre det. Indtil da, stay tuned. Hold humøret op. Vi ses. Peace.